Salam alaikum, hayya willkommen. Vi læser videre i Koranen. Vi er kommet til et nyt kapitel, som hedder Surat al-Furqan, på dansk Sondringens kapitel, eller Adskillelsens kapitel. Nej, det er nok mere sondring, fordi det der skiller. Jeg læser fra begyndelsen. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nådiges, den barmhjertiges navn. Tabaraka alladhi tanazzala tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. Velsignet vær den, som har åbenbaret sondringen mellem sandt og falsk til sin tjener, så han kunne være en advar for alverden. Alladhi lahu mulku as-samawati wal-ard wa lam yattakhidh waladan ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Velsignet vær den, som ejer magten over himlene og jorden, og han har ikke antaget sig nogen synd, og han har ikke nogen fælde i herredømmet, og han har skabt alle ting, og derpå bestemt for alle disse ting et ret mål, det vil sige en indre og ydre lovmæssighed. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. Og de har taget sig guder ved siden af ham. Guder, som ikke har skabt noget, men som selv er skabte, og ikke har magt over gavn eller skade for sig selv, og som heller ikke har magt over død og liv og opstandelse. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. Og de vandt tro siger, dette er kun en løgn, som han har opdigtet, og andre folk har hjulpet ham. De, der siger det, er sandelig kommet med en uretfærdighed og en løgn. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلة. Og de siger, det er kun de gamle historier, som han har skrevet op, og de dikteres ham morgen og aften. Det var det. På gensyn.